Det her, det bliver... Hvad laver du, din psykopat? Det er sygt nøjeren, det her. Skal du køre finaler? Nej, det skal ikke. Kom nu. Nej! Hvad laver du? Morgen i skuret. Vi skal ud og køre noget cross. Som jeg nok kan se, så er der kommet sol på i dag. Så det bliver edderrødme dejligt. Det er hundekoldt. Men i dag bliver det varmere. Så det glæder vi os til. Så nu vil jeg lige få klædt op, og så gå ud og se, hvad de andre laver. Se her. Det er fandme lækkert. Hvad siger du, Simon? Er det dejligt? Ja, det er sygt lækkert. Det er virkelig lækkert. Altså, det er fucking... Man bliver helt glad. Jeg er så glad i dag. Man bliver glad i låget. Og jeg har taget det lyserøde sæt på i dag. I dagens anledning. Det er sgu dejligt at køre i noget sol for en gang skyld. Så lad os komme afsted. Skal lige have filmet den nye kameramand. Optager den. Ja, vi optager. Vi skal lige have dig dokumenteret. Jonas. Det er træstammen. Ja, det er den nye kameramand. Det bliver fedt, det her. Du går galt, der er på det hold her. Ja, ja. Okay. Nu er der kraftedeme gået stødhjul i den, mand. For helvede, prøv at se, vi har mødt Marker, mand. Markus T. for the win. Han skal lige ud og smaske den der GoPro-bane der. Fuldstændig. På en skala fra 1 til 10 kasser, hvor gode venner er du så med alle de der? Det er gode venner. Det tænkte jeg godt. Det skal man ikke rigtig være professor for. Men de hygger, så man skal bare være sød. Jo, jamen det er også rigtigt. Det er rigtigt, det skal være sød. Ellers så skal du bare sige, at du ikke forstår. Only Polish. Only English. Only English, ja. Nå, ja. Hallo. Hallo, Jam. Good job. Skal vi lige ud og se Markus sådan ripper og whipper. Læg den helt side. Fuldstændig. Det er helt sneakers, mand. Det bliver fedt, ikke? Hvad er du, hans coach og mekaniker det her? Ja, i dag der er vi mega. Jeg skal til at sige coach. Hvis du skal coach ham i at køre quad, så kræver du at prøve det. Har du nogensinde prøvet det? Jeg har prøvet at træne nogle quad. Er det lort, eller er det fedt? Det er fucking lort, for jeg får ringe til ham og spørge om råd. Så prøv nu at se her, mine damer her. Nu kommer der ud og rød med en vildbas. God op. Hold da kæft, mand! Er det ikke mega svært, det der, når man skal styre 4 bremser på én gang? Jo, det tror jeg. Jeg tror, det er et trevejs bremssystem, det der. Men er der ikke en til hvert hjul, ligesom på vores? Ja, det kan da godt være. Bruger han så... Hvordan fanden bruger han så kobling, hvis han både skal bremse her og her? Jeg fatter ikke over det der godt der. Får et lidt pind. Først et 3. Øj, han laver whip. Han har haft ribling. Are you done? Jeg kom på en idé derude. Hvem gjorde det? Jeg kom på en idé. Hvad så? Fast Freddy laver comeback på quad. Nej, det går ikke. Nej. Hjælp, kom nu! Kom nu! Ej, de 2 omgang. Det kunne være så fedt! Ej, der var Der er ikke nogen hjelm. Der er ikke noget at hente. Ej, hvor Hvor langt er du tilbage? Jo. Bare lige hurtigt. Må jeg låne din hjelm? Ja, jeg kan bryde altså. Fuck det.
Jeg har en. Jeg har brydning på. Okay, fuck det, vi gør det. Sådan, mand. Den er lidt stor. Det her, det bliver Hvad fanden laver du, din psykopat? Det bliver sygt nøjeren, det her. Skal vi lige vente? Bare løft den rundt. Wow. Hallo? Okay, han er sindssygt om det her. Man kan godt se, at han kører kvart. Han har været meget i fileren. Pas på hunden, mand. Er I klar, eller hvad? Nu skal der bremsen i stå! Bare bremsen i stå! Ej, hvor er det dumt. Hold kæft, en god idé. Ja, det var fed idé. Er du sindssyg, mand? Det er den bedste idé, vi har fået længe. Fast ready to come back på sport. Ja, det er sygt, det der. Det er sygt, det der. Hvad koster den der, hvis han bukker den? Ja, det er dyrt. Ja, det er dyrt, ikke om. Så har vi ham græsset! Ja, mand! What the fuck, Freddy? Woo! Springer hoppende næsten, mand. Kom så, læg en bred for helvede. Læg en bred ud op i yderen. Okay. Han whipper næsten lige så meget som dig, Markus. Jeg tror bare ikke, han gør det med vilje. Ej, nu bremser jeg stå! Så skal han i gang. Er det snoretræk, eller hvad? Det er ikke kickstarter, man behøver ikke rejse sig op. Og det kører den igen. Så lige på baghjulet, Freddy. Ligesom Markus kører. Kom nu. Kør ind i nogen. Lav noget vildt. Nej, det ser godt ud nu. Han tøver lidt mindre end der. Ja. Sådan, mand. En rating nu. Han ligger på rundt derude fra 1 til 10 kassehop. Hvor godt klarer han det? Ja, 4. 4 kassehop. Ja, 1, 2. Den derovre. Nej. Altså, hvor godt kører han? Hvor godt kører han? Nå. 2. 2 kassehop i kørsel. Hvad hvis du skal rate ham fra 1 til 5? 1. Der er noget at arbejde på. Hvor er du? Du kommer her nu, gør du ikke det? Ja. Sådan! Solid 10 minutter. Jeg er 2, hvis han har været den der nu. Hvad så, Freddy? Ej. Der er et stykke endnu. Hvem så med den næste? Jo! Ej! Næsten, mand. Det er bare til den ene side, er der huller, i den anden side er den jævn. Han tager hullerne. Ja! Sindssygt! Så er vi oppe på en 2'er. Sådan, 2 kassehop nu. Nå, men så er spørgsmålet nu, Markus. Skal du så ud og prøve den der? No for no. Nej. Hvorfor ikke? Jeg har set dig køre. Træning er desværre slut. Jeg har set dig køre 2-hjul engang. Det skal vi ikke have på YouTube. Så er færdig. Øj, du var en træning, mand! Baghjul! Kom nu! Hedeklikker. Hvor skal han hen? Hvor fanden i helvede er der? Se nu kører han på baghjulet. Jeg kan ikke styre det. Så er det svingtræning. Nej, det er slet ikke at være. Den får pæt. Han var lige brændt den ren igen. Pas på hegnet, pas på hegnet! Det er blevet til en speedway-bane. Altså, han er bedre til at dreje på den der, end han er på sin egen. Han skal altså ikke være helt mig, der spiller sammen rundt om. Okay. Slap af, Fritz. Ud af billedet! Ja, mand! Åh, det er hårdt, mand! Hvad så? Bare drej nøglen. Bare sluk over nøglen. Det var fucking mærkeligt. Det så sjovt ud. Fuck, det var mærkeligt. Altså, det var sjovt at kigge på i hvert fald. Jeg har ikke bare til at vise sådan en rigtig gøjler. Nej, du ligner faktisk ikke, der har prøvet det før.
Hvad gør det? Ja. Man kan godt sige, du har siddet der før. Ja, men det er stadigvæk... det er svært. Er det svært? Det er svært! Vi stod lige og blev lidt enige om, at du nok godt kunne stille op til DM på sådan en, og så få en podie. Der er ikke et hul, man ikke rammer. Nej, du rammer alle huller dobbelt så mange gange. Okay, Kan vi ikke prøve at lege den til en afdeling af DM, Martin? Jo, ingen idé. Det er bare en træningsmaskine, vi kører mig. Ja. Ja. Så Freddy. men jeg er godt nok imponeret. Altså, firehjulsbrems, det kan den kraftedeme. Er du rundt, den kan bremse? Ja, forbremsen. Ja, det er sygt. Jeg brugte kun forbremsen. Ja, det er sygt. Den eneste gang, jeg prøvede på opbremsen, der bremte jeg den i stå. Ja, det er sygt jo. Jeg bruger også kun forbremsen. Du har fået 2 kasser op af Markus. Ud af 10. Yes, man. Nej, vi var op til en 3'er. Til gengæld, så har jeg fået nogle kasser op. Ej, jeg kan godt se dig på den her, Simon. Jeg tør ikke. Det bliver næste afsnit. Ja, følg med i næste afsnit. Jeg er helt bukket nu. Så færdig, mand. Jeg har faktisk seriøst, jeg har tænkt på det her længe, ikke? Og jeg er glad for, at jeg lige gjorde det, fordi jeg skal ikke tilbage. Jo, du skal. Nej. Nej, det skal du ikke. Vi har også lige stået aftalt, det er noget pis, hvis du starter på det der, fordi så kan vi ikke have vores cykler med i bilen. Hvor siger du hygge dig? Altså, du synes, det er meget sjovt. Ej, jeg synes faktisk, det var griner. Jeg tænkte sådan 2 omgange, det er for lidt. Ja, du er bare køre den af. Skal du køre med, Mark? Nej, jeg er også færdig for i dag. Nå, fedt nok. Så fik jeg lige lov til at brænde den ud. Ja, vi brændte den ren. Kommer man lige ind for en træning her, man, så er der simpelthen snacks til alle herligheder her. For satan, Carsten, er det dig, der disker op? Ja, nej, det er med igen. Nej, det er det med det igen. Jamen ikke så meget lige nu. Vi skal lige ind og kigge nogle billeder. Kæft, det ser hyggeligt ud. Vi kommer lige om det. Ja. Så er der stillhed før stormen. Nu skal vi snart til at køre noget heat. Det kan godt være, at jeg trækker kamerakortet. Hvad siger du, Jonas? Du er stadig vild dag. Jeg kan godt lide din kombination af Yamaha. Jeg filmer kun dit ansigt nu. Jeg skal ikke have det der svensker noget med. Vi tager hun af, så fuck det, man går over det. Ja, det går nok. Kan vi ikke give ham et sæt af dit tøj på, så kan han sgu da køre hit for dig, mens du filmer. Fuck, det kunne være fedt. Vil du køre 4,5? Nej, det skal ikke køre. Kom nu. Kom nu. Det kunne fandme være fedt. Jeg har et helt sæt Yamaha-tøj. Så bare klæder på Yamaha-tøj, og så bare afsted. Prøv at se, hvordan han overvejer det. Det siger jeg ikke noget. Medium. Er det 54-55? Jeg har en Aero, jeg næsten ikke har brugt. Nu kan du bare tage på. Er det ikke 25 eller 10 for? Det vil være hårdt. Ja, på en 4,5. Har du kørt 4,5 før? Aldrig. Har du ikke? Aldrig nogensinde. Ej, så skal du lige prøve det. Det er altså den perfekte bane at gøre det på nu. Den er helt jævn. Gider du ikke køre hit, da? Jeg er helt færdig. Altså, en droslet ned. Så det... Nej. Jeg sgu da ikke. Det styrer selv meget drejet på kassen. Altså, jeg kan godt... Om vi kommer tilbage. Der må lige fundet betænkningstid. Nu må se, hvad der sker. Ej, det der, det er ja. Ja, mand. Er du sindssygt, det er det nyeste medlem? Hvor sat, mand. Best ready, man. Hvad sker der her? Nej, hvor er det fedt. Det passer jo perfekt, det der, Jonas. Så det var. Og kæft, det er i orden, det der. Jamen, du kunne godt gå et størrelse ned, så der. Ej, hvor er det fedt, det her. Ja, ikke? Ej, hvor er det fedt, det her. Så passer hugen, hva'? Ja. Jeg er klar her, mand. Jeg er jo sindssygt, mand. Nu skal I hedde rundt og se. Jonas Stub, 4,5. First time. You have never done this before. Nej. Jeg skal med. Nu bliver det helt overrødt med vild. Han er vild. Han er... For helvede, jeg skal herind. Nej, for satan da. Op igen, skynd dig for satan da. Tiden tæller. Kom nu for satan. Kom nu. Kom igen da. Kom altså. Ej, der er race. Der er race. For satan. Ja. Det her er hold 2. Der holder de lige klar herovre. De er vilde nok her, alle drengene. Skal de ud og give den noget gas. Vi er den nyeste medlem af Team Fast Ready her. Nogen vil tro, det var mig. Det er det altså ikke. Det er Jonas Stub. Første gang på en 4,5.
Ikke tosse, ikke tosse. Er der altså heat-træning her for alle penge. Alle drengene hernede, de er klar. Nu ser vi, om der tager starten. Skulle man lige leve noget tæt det der hole shot, så han bliver helt vild, eller? Så kan det i hvert fald. Kan det i hvert fald nå jorden. Så er vi fandme klar. 2 gange 10 minutters heat. Alle de her vilde bananer her. Og så er der ham her. Han er helt uden for pædagogisk rækkevidde, ham her. Ui! Det bliver godt. Let's go, let's go! Tror vi snakker lige fast, Freddy, han ligger ind og her. Ikke tosse. Jeg har lige lavet et hul her. Om Toge der. Det må han komme op og fange Jonas. Det er ikke sikkert. Så er waves nu. Wop, wop. Kommer han herop nu. Mand, de fyrer. Staten fast, Freddy, det er noget pis. Ej, kør ud over banen. Nej! Nej! Hvad laver du? Hvad laver du? Du skal ikke udlægge fast maskinen, mand. For helvede! Ej, der er en, der er træt her. Du var alt for vild, Jonas. Du er alt for vild. Har du ødelagt fars cykel? Du skal ud og køre enduro og alt muligt. Lige pludselig køre imellem banen og sådan noget. Ja. Man får satans set at komme ud af knappen. Det gik sgu da meget godt. Er det fedt? Det var hårdt. Det er hårdt. Du fyrer også bare. Ja, til først bare. Du kan ikke lade være. Nej. Er det sjovt at køre på, eller? Ja. Nej, jeg glemte at tænde GoPro. De der så må du køre noget med. Knatterne der, de skal jo ikke tro, vi er noget. Hvad helvede, Simon? Hvad? Vælte du? Ja, jeg kørte lidt tæt med video. Han lukker ikke af, du. Så måtte jeg ned. Så måtte du ned? Ja, det er fair nok. Sådan det. For min egen skyld. Klar til at hive mere. Skal vi ikke lige smide nogle fede klip i stedet? Hold da op, det ser fedt ud. Der bliver skubbet. Det er Søren Bette. Hvad så? Så har vi lige en VM-stjerne holdende her. Er du done? Det er hårdt for armene. Ja, det er hårdt. Ja. Den trækker sådan en havetraktor der. Ja, ja. Men du kan godt finde ud af det. Du kan godt finde ud af at køre 4,5. Du må af dig sådan en. Nej, jeg skal ikke 4,5. 4,5 lav. Du kan da bare have den som træningsmaskine. Her til vinter. Det er perfekt. Så.
Nej! For satan, det var noget pis! For satan da! Fanden er Simon? Han er her. Hvad laver du? Are you done? Ja, jeg tror måske du skal slukke kameraet. Hvorfor? Den der er done. Hvad? Den lukker gearne. Den kører bare. Kører det 4 gange ude nu. Prøv at køre på den. Vi skal have dine fuldstændig bundærlige meninger her. Der er ikke noget, der bliver pakket ind. Yamaha 4,5, 1-10 kassehop. Hvad giver vi den? 1-10 kasser. 5-6 stykker, den er fin at køre. 5-6 stykker, den er også stille og roligt. Den er fin at køre. Nå, jamen det er vi glade for at høre. Så kan den da i det mindste bruges. Altså det jeg godt kan lide ved den, det er, den er smal og mellem, altså når du har den mellem benene. Så er den smal og har med at gøre. At den ikke hvad gør den? At den er smal. Det kan jeg godt lide. Hvad med vægten og sådan noget? Det lagde jeg sgu ikke mærke til. Nej vel? Det eneste jeg lagde mærke til, den trækker armene af en, mand. Hvad så med affjedringen? Det stod ganske fint. Ja, jeg tænkte det godt. Ikke tosse. Nå, jamen det var ordene fra en Pro Rider Pro MX2 A1 Masterclass. Kommer fra en Husqvarna, by the way. Nå, hvad er pis? Det gik pis godt, Jonas. Det var fedt at se det der. Du var ikke så glad, Simon. Han er lidt knæven. Ja, opdatering følger. Der er noget galt med maskineriet. Ja. Den løber lidt i kagen, som man siger. Det er noget pis. Jeg har noget knas med teknikken her. Ja, det. Godt! Godt! Uddeling.